Weekend den 2. 3. april afholdtes kunst- og antikmessen for sidste gang i Kompas Kongresscenter i Rødekro. Åbenrå Lokal TV er med, får en snak med lederne af centret, indsnuser atmosfæren og får reaktioner fra et par af udstillerne. Nej, det hus, vi står i her, det startede for 15 år siden. Men selskabet, der arrangerer de her messer, det startede for 25 år siden. Ja, det er jo den sidste åbningsdag på antikmessen i Rødekro, som har været her siden 1988. Så det er jo specielt, kan man sige. Ja, men der må være en eller anden grund til det, fordi det er jo rimelig besøgt og sådan noget. Ja, bestemt. Ja. Vi er det firma, der altså kommer svært, som arrangerer den her messe, er en rivende udvikling. Vi bygger mange messer for mange andre. Vi står har brug for en masse plads til lager og produktion. Og det har vi så taget valg om her i efteråret, at lukke huset her, for at lave det om til stor lager og produktion af messestanden. Det vil sige, at der kommer heller ikke andre ting til Nej. At foregå herude. Nej. Fordi der har jo været rigtig mange andre ting, for uden antikmessen. Kan du ikke lige nævne nogle af alle de ting, der er foregået? Vi har haft mange forskellige slags messer, og lejeland, og julefrokost, og store fester, og alt muligt. Så det bliver noget så kedeligt som lagerproduktion. Vores firma har i sidste to år udviklet sig enormt stærkt i en retning af det her, hvor vi servicerer alle de store messesteder i Danmark med standvæg og belysning og tæppe og strøm og møbel og alt det. Og det gør, at vi ansatte og har et kæmpe behov for lagerplads. Ja. Så vi må tage et valg, om vi kunne drive det her videre, eller om huset skulle benyttes til andet. Og det blev så sådan andet. Nu kan man så sige, at det behøver ikke være slut for i morgen. Altså fordi man lukker ned her på antikmessen. Det er bare sidste gang antikmessen. Det er det. Hvor længe kommer det til at foregå nu? Vi slutter af, jeg tror, den 7. og 8. maj med Sønderlands største loppemarked. Det er det sidste offentlige arrangement, der kører i Kompas Kongresscenter. Ja. Hej med det. Tak for det. Og dig og din mand, I kommer helt fra Brønderslev. Ja. Og det er ligesom, når nogen de tager på skiferie, så tager I på messe. Det har du fuldstændig ret i. Ja. Ja. Det er jo en livsstil at tage på messe for at vise vores ting frem og få kunder i butikken. Hvor ligger jeres butik henne? Den ligger i Østerbrønderslev. Vi har haft butik i 13 år. Ja, og vi har været hernede, jeg ved ikke, det er nok 10-11 år. Har det været en koneforretning, eller er det en mand og koneforretning? Vi hjælper hinanden. Ja, det er altså, ja. I er to om at... Ja. Det er, altså, I har ikke arbejdet ved siden af, ligesom man nogle gange har med landbrug og sådan. Vi begyndte med butikken, da jeg var færdig på arbejdsmarkedet som 60-årig. Men så har I altid haft sådan en interesse for gode gamle ting. Jeg kan også se, at I har også en lidt retro. Ja. Ikke også? Jo, det er sådan meget blandet. Ja, det er det faktisk. Ja. Og det har jeg også lige hørt en anden for snakke om, at det var faktisk ligesom, at det publikum efterspurgte faktisk både det rent antikke, men også retro, ja, det, og så også gammelt, når det var godt design. Ja. Så behøvede det ikke at være 100 år. Nej, altså, men så. Noget med navn, det er altid godt. Ja. Vi har næsten ikke andet end noget med navn, fordi det er det, vi skal have. Ja, det er nemlig rigtigt, ja. Hvad er så din rolle i forhold til butikken? Du skal gå og se pæn ud. Ikke også? Det er det. Jamen altså nu... Jamen, han er jo snedker. Ja. Så det er jo møbler. Ja, møbler. De blev lavet i stand. Ja. Så ellers... Du må gerne stå lidt tæt på din kone, for du skal bruge hendes mikrofon, nemlig. Pudsølet, det gør vi i fællesskab. Ah, så ser I der og hygger jer i stedet for at se fjernsyn og pudse sølvtøj, hører. Ja. Eller Traviata mod O. Alle klager over det sølvtøj, det gider de ikke at have. Men det, når det kommer til os, så har vi jo en dag på køkkenbænken, hvor vi pudser sølvtøj. Og hvis det er noget, der skal poleres, så gør Jens også det. Så det har vi rigtig skønt med. Ja, det skal vi ikke komme nærmere ind på, hvad det der skønt, det betyder. Nå, men okay. Hvad siger I så til, at nu er det bare slut? Velkommen til Rødekro. Det er meget, meget vemodigt. Ja. Ja. Ja, men der dukker nok noget op i en eller anden retning. Det håber hernede. Det håber vi. Vi har mange kunder hernede fra, der kommer op i den nordjyske. Ja. Efter nogle specielle ting. Ja. Ja. Og der er også mange herinde på messen, når de har fået vores kort, så tager de på weekendtur op til os. Det har nogle skønne ting, det må jeg nok sige. Det har I virkelig. Vi Men nu er det ved at være slut. Ja. Og I skal til at pakke sammen. Ja.
Hvor mange dage sætter I af til, sådan, lad os sige, nu er vi på messe? Vi har i hvert fald nok 10 dage, før vi pakker ned og vælger ud det, vi skal have. Og så går vi og pakker. Og så leger vi en varevogn og så en trailer bagefter. Og så... I kunne lige så godt tage en skiferie i Alperne. Altså, det koster. Ja, det koster. Ja. Men det er så også en hobby. I spiller ikke golf, eller spiller I golf? Nej. Nej. Det er i stedet for at spille golf. Ja. Det har I folk til at spille golf. Ja. Ja. Det lyder godt. Må jeg lige spørge til sidst, har det været godt at være her? Jo. Det er rigtig godt. Det har vi hørt alle steder fra. Og de er så begejstrede for, at det har været rigtig godt. Det er faktisk noget af det bedste, vi har. Ja. Nå, men så må vi jo rigtig meget håbe, at det... Så det er lidt trist. Ja, at det dukker op igen. Det er godt nok. God tur hjem. Tak. Jo, tak. Rolf Jensen, Antik 6200 Aabenraa, har været med i historien om antikmessen fra første færd i Sønderjyllandshallen og kender af historien og alle dens medvirkende. Han siger nu farvel til messelivet. Jeg har jo været med helt fra starten af. Egentlig er det sådan, at vi startede i starten af 80'erne nede i Sønderjyllandshallen. I 20 år havde vi 4 messer om året. Mange steder havde man problemer med at få bare én messe til at fungere. Men det viste sig, at det setup, vi havde lavet derovre, det tog publikum vældig godt imod. Men det gør de jo kun, hvis de får en oplevelse og fornemmer, det får vi også næste gang og næste gang. Er der noget, man skal lære sig selv sådan, at man kan ikke snyde folk? Du kan ikke snyde dit publikum, og det skal man heller ikke prøve på. De opdagede og oplevede, at det var en god oplevelse. Mm. Så det fortsatte. Kurt Heigård måtte så på grund af alder stoppe, og vi fik en, der hed PH. Der var i første omgang var han producent, det vil sige, han stillede væggen op. Han var så også efterfølgende arrangør, gjorde det vældig godt. Men han fik så også interesse for andre ting. Mere at være producent, stille op, end at være arrangør. Ja. Hvis nogen tænker, at det er jo nemt at være arrangør. Det er jo bare at skrive rundt til en masse udstillere. Vi kommer og udstille, og så åbner vi kassen, og så kommer folk og lægger entré. Mm. Men sådan er det altså ikke. Nej, det er ikke. Så på et eller andet tidspunkt synes han også, at det var for meget. Og så kom de to, der havde det her. Günther og Henning, der havde i en kortere periode været involveret over på den anden side, og det var nok sådan lidt en underliggende aftale, at de skulle overtage det. Så det var jo godt at have dem lidt i erhvervspraktik, og det har de gjort fantastisk. Her i starten af 90'erne bygger de det her, der er totalt ideelt for to grupper. For udstillerne og for vores publikum. For publikum nemt at finde, nemt at parkere, nemt at komme til, for udstillerne fuldstændig ideelt et hav at læse på og læse af, og det er det, det drejer sig om. Ja, kommer nemt ind. Ja, en god atmosfære hen, gode forhold, alt. Og så må jeg så sige, at de to arrangører, eller de arrangører, der er herude, jeg har jo udstillet alle steder i Danmark, der er ingen steder, hvor medarbejderen er opdraget som herude. De er så service-minded. Ja. Selvfølgelig skal man være rimelig i sin krav. Skal vi så ikke se dig annoncere for din gebet der i Urevisen? Jo. Jeg glæder mig til, Urevisen kom, jeg skulle have et billede af dig. Ja. Hver uge i mange år. Hvad nu? Siden 82 har jeg annonceret Sønderjyllandsdækkende. Syd-Sønderjyllandsdækkende. Jamen, det skal jeg jo stadigvæk. Fordi jeg er jo en ung mand, der først bliver 78 nu. Og selvom mine børn siger, at far, skal du ikke snart pensioneres, så må jeg jo sige, jamen, hvis jeg ikke skal arbejde her, mens jeg er ung, hvornår skal jeg så i gang? Så det gør jeg selvfølgelig. Men det bliver i et andet tempo, og for alt i verden, en meget væsentlig ting. Jeg skal ikke på antikmesser mere. Fordi jeg må jo også erkende, at hvis nogen bare har oplevet mig herude, jeg forsøger at være glad og være der for alle, men det er mere hårdt, end man regner med. Ja. Når jeg kommer hjem i aften, så skal de have lidt at spise, og så lægger jeg mig ned, og så skal jeg restituere. I flere dage. Det var jeg sige. Ja. Førhen, der kunne vi jo gøre det i løbet af et par timer, det kan vi ikke mere. Nej, før kunne jeg tage 3 messer efter hinanden. Ja. Simpelthen. Ja.
Men jeg vil stadigvæk annoncere, og jeg vil tage ud og foretage selektiv opkøb. Og stadigvæk, jeg har jo et stort netværk. Ja. Det kan jo ikke undgås. Ofte og ofte konstaterer jeg, når jeg kommer ud og spørger folk, hvad skyldes æren er. Det var mig, der fik lov. Jamen, du har da handlet med min mor og min far og min onkel og min nabo. Så det vil jeg synes kunne være stadigvæk spændende. Ja. Også fordi jeg vil stadigvæk have noget arbejde med. Men lidt mindre. Nu ved vi det. Nu ved vi det. Ja. Du er der stadigvæk. Ja, er der stadigvæk. Og så har du fortalt mig noget med, at hele dit messe set op her, det ligesom kommer videre samlet et sted. Kan vi gøre det lidt kort? Fordi, ja, det kan vi. For ellers så kommer du til at tage hele den der interviewdelen, og det er jo rigtig flot. For du er en flot mand, ikke også? Men, tak, men, tak. Nu må vi lige høre det sidste. Hvad sker der nu her med et par timer? Der sker der simpelthen det, at en ung mand, først i 40'erne, har overtaget hele mit varelager. Hele mit varelager på nær det, jeg skulle have med her på antikmesse. Og det har jeg så til gengæld også. Det er også fordelt, hvor det slutligen skal sælges. Og det bliver så ikke på messer, men det bliver på nogle spændende aktioner, går jeg ud fra. Fordi jeg har simpelthen valgt, at når jeg nu siger stop, jeg har set alt for mange kollegaer, der simpelthen ikke kan få lukket ned. Men det kan jeg godt, og jeg gør det, og det har jeg det rigtig godt med. Det er vemodigt, men ikke negativt vemodigt. Nej, det er dejligt. Sådan er det. Dejligt at høre. Og rigtig god vind fremover. Ja, og så kan du tage ud og høre noget god jazz i stedet. Ja, det vil jeg. Det er jo min store passion. Ja, det ved jeg. Det okay. Ja. Ha' det godt. Ja, tak. Tak for tilliden.